Vi har nogle enkelte stalde, hvor vi har haft problemer i, og på et tidspunkt finder vi ud af, at problemerne bliver så store, at det skal vi have løst på en eller anden måde. Og jeg får kontakt omkring et produkt, der hedder Aktiv NS. Og problemet er, at vi egentlig har lavet en konstruktionsfejl i en af de her stalde, hvor vi har for brede og for få afslusning i de her gyldekanaler, sådan at vi ikke kan få gylden ud, uden at skal have den opblandet i vand. Vi prøver at tilsætte noget af det her produkt og få det mixet imellem, og oplever hurtigt, at vi får en mere homogen gylde. I 2014 der besluttede vi os så for at bygge en ny slagtesvinestald med 2000 stipladser. Og i det her projekt der var der jo også fokus både på lugt og på ammoniak. Vi bliver pålagt at sætte en luftrenser på og skal reducere med 7%. Vi får stalden bygget og bruger i det her produkt, og det har vi egentlig praktiseret sådan nu, at vi kører 2 sektioner, hvor vi i den ene sektion behandler med Aktiv NS, og vi i den anden stald undlager det. Så har jeg fået, eller det har firmaet fået et anerkendt firma nu til at tage nogle prøver på det her, sådan at vi ligesom ved lidt om, hvor vi er henne i det her. De har taget nogle lugt- og nogle ammoniakprøver. Og vi har taget 2 prøver uafhængigt af hinanden, og det viser sig faktisk, at vi har en reduktion på lugt på mellem 7 til 38% i begge prøver, og på ammoniakken ligger vi på 45%.